filmchef. Nej, jeg hedder Frederik. Ups. Hey. Og Christian, ham der står bag kameraet, han skal jo så lige lave et saksespark. Det er i hvert fald det, han skal nu. Så kameraet kan videre til mig. Og vi går ind! Yes! Farvel! Nu skal Frederik lave nogle skides på mig. Og prøve at lave nælle til mig. Ja, vi er i gang. Kom, Frederik. Han lavede sgu også nælle på mig. Men du skal også filme fucking godt. Jeg er jo ikke den bedste på filme. Okay, nu skal jeg også lave nogle skids for Frederik det. Du skal også komme med det. Du skal også løbe med. Og han laver nælle. Har de set os overhovedet? Ja. Okay, nu skal Mikkel og Frederik også slå nogle skids. Oh my god. Og nu er det min tur til at lave skids. Det er Mikkels tur til at lave skids. Mikkel. Og så nu det er tur til at jeg skal prøve at skrue mål, og hvis jeg skruer, så skal jeg lave en mængde celebration, eller hvad fanden det hedder på dansk? Reaktion. Ja, eller ja, par celebration. Hvem filmer? Okay, Frederik starter med at skyde. Og jeg skyder efter krogen. Ja. Så går den ud, mand! Den går ud, og så er det nu. Det er min tur. Jeg må ikke se noget, at jeg har set her noget på kamera. Vi er fucking god til fodbold. Og I skal bare huske, like den video, så får I 100 kroner til mig. Hvis I kender mig godt. Jeg ser det på. Nu er det Frederik, der skal fede med mig. Og så hvis jeg skruer, så kan jeg prøve at lave salto. Og bare yes. Nej, ja, på den bænk. Ja, jeg kan prøve. Oh, bitch! Get out of the way. Okay, Frederik her. Så skal vi have Christian. Skal jeg med venstre ben? Så skyder. Og så skal jeg lave min tagbrætsen. Kom, du går der på fanden. Ups. Yes! Jamen, nu, hvad med det nu? Nej. Hvad er det, vi skal? Så skyder du. Skal jeg filme? Jeg fucking stinker til at filme. Wow, Mikkel, du skruer. Hvad har jeg? Ja. Og jeg har lort til venstre benet. Ja. Så det gik jo godt. Okay.
Nu prøver vi at ramme hvad? Lækker. Ja. Nu skal vi så lave crossbar challenge. Og vi sparker fra stregen til målfeltet. Eller fra målfeltet. Og det er folk, der starter. Crossbar challenge. For satan! Og han lavede den, man! Og så nu er det Mikkel. Første forsøg. Wow, godt lavet. Og ved det. Mikkel hurtigt, han bolden. Jeg sidder bare og slapper af her og filme. Det er ikke bare fedt. Svar. Ja. Kom nu, drenge. Vi har ikke en hel dag. Jeg tror godt på dig, Mikkel. Du kan godt. Mand, han skulle liv. Den var i hvert fald godt lavet. Og selvom det er fredag den 13., så har man det her. Ja. Okay. Og man siger jo, at fredag den 13. det er uheldsdagen. Ja, nu er det mig, der skal låne. Og ikke lige i mit tilfælde. Ja. Og nu er det Frederik, der filmer. Bare lige. Vigtig info. Vigtig info. Min første gang. Kom så, I kan gå. Fuck, jeg er dårlig. Nej, jeg er skide dårlig. Jeg var mega bange, dreng. Jeg missede. Det er kun Frank, der er fucking god til at aflægge. Jeg ser det på. Ser du på? Jeg missede for store begge gange. Wow, den var fucking god. Nå Mikkel, hvad synes du om det her? Ja. Fedt nok. Ja. Den har jeg! Og så Mikkel, skål nu! Hvad med det nu? Det er Mikkel. Ja. Og så er det mig, og så bagefter laver vi straffespark, og det og der er nogen, der skal stå. Hvem skal først til at stå? Jeg kan godt starte. Hvem skal starte og skyde? Det gør jeg. Okay. Nej, du skal faktisk ramme overlægger også mig, og så starter vi. Wow! Tæl på. Hvem film? Og så er det Frederik, der filmer igen. Ja. Det siger jeg da i den grad også. Hvad er det i dag? Er det den 13. 13. fredag. Er det maj eller april? Nej. Ellers så jeg skulle ikke fødselsdag. Okay. Nu rammer jeg fucking overlægger. Se det på. Nej. Her, Mikkel. Okay, du skal lige danse og celebrating på din stejler. Jeg kan ikke lave det der. Nej, passe. Jeg vinder. Det der kom. Jeg vinder. Det er Frederik, der vinder den her, og Mikkel tabt. Og jeg fucking tabt. Nu er det straffespark. Og det er Mikkel, der starter til at stå på mål. Vi kører. Og mit første skud er mikrofonen. Yes. Det er Frederik, der skyder. Og det var fucking mål. Og det, man skal skyde 2 skud. Og hvis man er færdig med at skyde, så danser man Watch Me Wap. Nana. Venstre eller højre? Mål! Nana. Så er det dig, der filmer. Min tur til at skyde. Hvem skal så stå? Nej. Og jeg klarer det her.
Nej.